Men du har vel det overfor, at du skal sejle der og sejle den der vej skort over. Heldigvis er en vihold ikke så følsom for... Hold kæft, den står godt. Jeg spørger med de skarpe vinge der, jeg tror, du trænger mange ampere i. ABC 1714. Very nice run. Like I said, ABC 1714, sharp and balanced on the TFL outer limits. Hull with modified quite a bit with some trim tabs and a Turnigy motor and a Turnigy 180 ESC. Kørt. 95. Ja. Jeg tror ikke, det er over 100 nu. 103. New PB. 103 on the Sky RC. Yeah.